og velkommen til Biltema. I dag skal I se vores nye myrestuer-kollektion. Kom med. Her i Biltema har vi et bredt udvalg af myrestuer, og i dag kan du spare 80 kroner per myrestuer. Hvis du betaler lidt ekstra, så kan du få en myrestuer med en indbygget kopholder, hvis du altså kan få den til at stå stille. Inden du erhverver en myrestuer hos os, så skal du huske at spørge din mor og far. Fordi der er lige nogle ting, man skal have styr på. For eksempel, vidste du, at du skal huske at barbere din myrestuer, ellers så lugter den af rigtig sur røv. Og hvis du glemmer at fodre den, så kan dør den. Vores myrestuer har en ekstra lang næse og hele 26 nye funktioner. Heriblandt støvsugningsfunktion, roringsfunktioner og meget mere.